Kunst kan man jo ikke spærre ind, lige så lidt som man kan spærre tanker ind. Kunst i sig selv bryder jo tavshed, og det er jo det, vi skal væk med. Jeg håber på at kunne opleve det her samspil, der er imellem forskellige faggrupper. Jeg har en baggrund som læge og forsker, og interesserer mig på den måde for, hvordan kreativitet påvirker hjernen og vores krop. Og det er meget inspirerende at møde udøvende kunstnere og også bare andre faggrupper, andre vinkler på det her mentale sundhed. Og det synes jeg allerede, jeg har mødt, så jeg glæder mig også bare til de næste dage. Jeg hedder Peter Grønborg, og jeg er fra Det Kongelige Teater, og vi er over for at se, hvordan projektet her udformer sig. Fordi vi selv er meget nysgerrige på, hvordan kunst kan gå ind, eventuelt af hele mennesker, men i hvert fald arbejde med sorg og traumer. Vi har brug for det her fællessprog. Det er ikke bare underholdning. Det her, det har en funktion, og det er noget, som er utrolig vigtigt for os mennesker for at kunne trives. Altså på den helt store klinge, så håber jeg jo, at der kommer en langt større efterspørgsel til kultur- og sundhedstilbud. Og i den forbindelse, så er det også et langt træk, vi prøver at arbejde med som kommune, og prøve at få kunsten og kulturen ind i vores velfærdsområder. Altså om det drejer sig om rehabilitering eller beskæftigelse eller arbejde med børn og unge, så er det en målsætning for os at anvende kunstens redskaber. Så vi arbejder faktisk med en målsætning, der hedder mere menneske, mindre system. Jeg har fået det ud af det, at der er en utrolig åbenhed, og der er plads til sårbarhed. Og det har skabt et space, som man ikke finder mange steder i det normale samfund uden for det her. Og det tager jeg helt klart med mig. Ja, på den brede linje, der tænker jeg i virkeligheden, at man rent strukturelt i samfundet godt kunne kigge lidt mere på kunsten og kulturens rolle i det psykisk sårbare.